Vejret er næsten ufattelig godt i dag. Ellers har det blæst og regnet næsten hele tiden. Så lang tid jeg kan huske tilbage næsten. Og jeg er heroppe ved Kronborg. Er stadig alene. Og min gode båd Rauma her, den ligger ved siden af. Og min plan det er, at jeg skal ud og se, om jeg kan fange nogle flådmakraller her. Men jeg skal lige have skåret et par avnsfisk, inden jeg tager afsted. Og dem har jeg faktisk liggende hernede i min spand her til optøning. Det er nogle, jeg har haft liggende i fryseren. Så er der sgu serveret. Prøv at lukke en gang her. Fine sildefiléer. Eller, nogle af dem er knækket. De er ikke lige fine. De skal ikke være knækket. Men dem der, de er gode. Og går det helt galt, ja, så er der måske sild derude. Det kan man sgu da håbe. Ja. Herovre. Nå. Det er for fanden. Jeg ligger nord for Helsingborg og holder en kamera i munden, mens jeg med den anden hånd fisker makrel. Og jeg er ved at have en klar her. En fin fisk. Hvad siger jeg til det? Er det her ikke en efterårsmakrel eller hvad? Fanden en fin fisk. Ja. Der sker åbenbart et eller andet noget. Der sker jo. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men noget sker der. Jeg har lige haft jeg har et dobbelthug, tror jeg nok. Og ja. Der er ikke andet for end at prøve at se, om jeg kan undgå at lignende går sammen. Jeg tror, jeg har indtryk af, at det her det er en rimelig god fisk. Nu må vi se. Prøv lige at tjekke den en gang. En flot fisk. Nå. Det er også en fin fisk. Kraftedeme flotte, de efterårsmakraller her. Igen en svidende tyk kæl. Nå, ej, for helvede, den er dobbelthug. Prøv lige at se den slang der. Det meste er lige reddet af, nu står den derude og er sur. Jeg har også helt en. Og mens jeg står og nyder det her, ja, så ligger Svenskekysten badet i sol. Det er fedt. Det er efteråret, så jeg prøver om. Ingen tvivl om det er noget grej. Den flytter sig hele tiden. Sådan. Ej, det er også en fin fisk. Det er sgu en fin fisk. Wow. Det er sgu en fin fisk. Prøv at tjekke den dernede. Jeg lurer den en gang. Det skulle da en rimelig svedende fisk. Mand, den er flot, ikke? Den gik fri. Det er hvor kraftigt er også på den her. Det er for vildt. Nu er jeg flådmakraller på 3 stikker. Jeg kan ikke ind i det. Jeg har mit driveanker liggende derude. Og den skulle helst ikke ind i det. Ej, prøv nok. Det er også en god fisk, det her kan være. Det er virkelig en fin fisk. Det er tungt dernede. Prøv at min afrågrej her. Nå, men det er sgu ikke nemt at ligge herude i lidt hårdt vejr og både være filmmand og makrelindhaler og rulle op og være kaptajn og det hele. Men prøv at tjekke en gang her. Altså dem her har jeg fået nogle stykker endnu. Og det er altså efterårsmakraller, som vil noget, ikke? Prøv at lure ryggen på den. Uha, hva? Svits. Jeg har lige fået sat stangen, og så er der fandme bid igen. Det går stærkt det her. Herovre. Nå. Nu er der nøje gang i den. Nå. Går dernede.
Det er en god fisk, det her. Og se en gang. Hånd med. Uha. Hånd. Øj, en flot en. En gang. Men jeg har jo faktisk taget på fisketur i dag for at slappe af og sådan noget. Jeg ved sgu snart ikke, hvor afslappende det her det er. 3 liner, der nu ligger i lettere kluder og alt muligt. Der er sgu gang i noget deroppe. Prøv lige at se den stang der. For helvede, mand. Og det er kun noget 28 line, så kan det alt for stram. Spændende. Gang i den her. Nu er gang i den her. Altså det er sgu godt at få afreageret med det her, inden det bliver vinter, fordi det er sgu da for vildt det her. Wow. Nå. Men jeg har lige ligget og taget mig en lur af min gamle Warrior her. Lavet lidt kaffe og nyt livet. Spist lidt mad. Det var alligevel ret hårdt. Fiske derude. Bølger og kluder i linerne, hvad ved jeg. Til sidst kunne jeg kun fiske med en stang, og jeg stoppede simpelthen fordi, at kilosmakrellene, de høvlede på hurtigere, end jeg kunne håndtere det. Og jeg har egentlig nok. Måske skulle jeg prale lidt her. Hvad hedder det? Det her, det er så de fisk, som jeg tog. Prøv at lure en gang. For eksempel denne her, ikke? Det er fandme en god, solid fisk. Der er nogle gode nogen. Der er fisk op til 1,34 kilo imellem de her flotte fisk her. Så til vinter, når jeg sidder og ser det her, så er jeg formodentlig lidt mere bleg i hovedet, har mine solbriller af, og drømmer bare om dengang, at jeg spiste dem her sammen med min familie og venner, og hvad der nu er sket. Joe, boy, I look pretty gray. There he is. Look at that dog, huh? That's what I call a catfish. Let's go to shore, okay? Can we go to shore? Here we go. He's in the boat! Yeah. We don't call it the hunt for big fish for nothing. That's a boat full of fish. That's the biggest one you've ever caught. Yeah, I think. That fish is... 100? No, it's over 100. Yeah? Yes. You want to have it? Here, let's just get it. Oh, cutting the bait pig here. All right, let's get it. Check out the size of the hook. About a, what is this, a 8-0 Super Muto? Yeah. This is a jow. Looks like he got nipped on the whisker. Mongo mouth. He's got little teeth like a tarpon. He's probably got a, yeah, he's got a crusher back there, probably break your hand. This fish has got to be 150 pounds. Yeah. I think so. Boy, look at the size of the belly. I mean, look at it. It's bigger than me. That is a big, nice cat. He's good now. He waved goodbye with his tail the size of a mud flap on a truck. Thank you so much. I learned many things in this trip.
No? Your little